Fordelene ved at spille volleyball udenfor, at banerne er mindre, så man ikke mister pulsen så hurtigt ved at løbe rundt med bolden. På den måde er der hele tiden liv i bolden. Spillerne i beachvolley har ikke en fast plads, men der behøves kun 2 spillere på hvert hold. Hvor derimod i volleyball, så skal man have 6 spillere på hvert hold. I beachvolley spiller man i alt 2 gange til 21 point, og de sidste gang til 15 point. I de første omgange skifter spillernes side for hvert 7. point, og i sidste omgang for hver 5. point. Man kan lave mange aktiviteter nede på stranden, udover bade og sole sig. Man kan blandt andet spille beachvolley, hvilket er en god fælles aktivitet at gøre sammen med sine venner. Ved man løber rundt i sandet, får man virkelig trænet sine ben og ballemuskler, i forhold til hvis man løber rundt ind i en hal, fordi sandet det er hårdere at løbe i. Man kan også yde en større indsats, fordi man kan kaste sig rundt i sandet. Så beachvolley det er en god aktivitet at lave noget på stranden. Et bakkerslag, der er forkert, som mange ofte laver, det er sådan et her. Det ser sådan her ud. Okay, første vigtige ting ved et bakkerslag er, at man står med fødderne plantes lidt i sandet, og så bøjer lidt ned, sådan, så man kan bevæge sig hurtigt, når bolden kommer. De ting er, når bolden kommer, og man står godt ned i knæ, at man samler hænderne sådan her, og så skal man lade bolden ramme lige her, og ikke her, som mange gør. Man skal lave en sav, så er det vigtigt, at man forsøger at ramme bolden lige her. Så bolden skal ramme sådan. Save, og man er højrehåndet, så er det vigtigt, at man står med det venstre ben solidt plantet i jorden, så man sådan kan absorbere stedet. Når man skal lave fingerslag, skal man ligesom de andre slag også stå sådan godt nede i knæ, så man kan flytte sig rundt, når bolden kommer til en. Slag er det vigtigt, at man har sine hænder sådan her i en trekant, så når bolden kommer, så kan man gøre sådan. Så man skal altid have sine hænder i en trekant. Sådan. Og så skal man, når man tager imod bolden, skal man tage den imod den lige sådan op ved ens pande, sådan her.